Det har haft stor betydning for os, at vi har kunne finde et system, der faktisk er bedre end fjernvarme. Vi var jo skråsikre på, at det skulle være et fjernvarmeprojekt, men stødte lidt på en mur. Der kunne vi måske få fjernvarme i slutningen af 23, men det viste sig, at det ville først blive i slutningen af 24-25. Og derfor var vi ved at kigge på en traditionel varmepumpeløsning til området her. Og så kom det egentlig som et guldæg til os, at Living Better-systemet var meget bedre. Arbejdsgangen i fremtiden i byggerier, hvor man gør det her med Living Better, jeg vil allerede tænke i de baner fra starten af, fordi at det er meget mere enkelt i arbejdsprocessen, at du ikke skal have det tunge fjernvarme ind i et projekt, i stedet for at du kun kan lægge en elledning ind, og så har du egentlig al forsyning ind til din bolig. Og for første gang vi så, hvordan det var bygget ind, der var alle bekymringer stort set fjernet, altså fordi vi kunne se med det samme, at det var så enkelt et system, det her. Det er ligesom, vi nu har en masse her i dag til ligesom at kigge her på, hvordan systemet det fungerer. Så vi ude og tale med de der folk, der har lavet det. Og de var lige så begejstrede, som jeg er på nuværende tidspunkt for systemet som sådan. Og min begejstring er absolut ikke falmet, efter vi har fået det indbygget her. Tværtimod, det er rigtig godt.